Når du skal lave en ny anmeldelse, klikker du på forum-knappen øverst på siden. Så går du ind i f.eks. Fantasy Forum, klikker på ny anmeldelse. Så uploader du et billede, som du har liggende på din harddisk. Skriver en titel og en forfatter. Her kan du bedømme bogen i karakterer fra 1 til 5 på sprog, handling, underholdningsværdi og samlet bedømmelse. Hernede skriver du din anmeldelse. Nu har jeg bare skrevet nogle få ord, for lige at give dig en fornemmelse af, hvad jeg mener. Men du udfylder selvfølgelig selv resten. Så tager du en passende bid af din anmeldelse, som kan gøre det ud fra og en kort beskrivelse af bogen, eller kunne give andre lyst til at læse din anmeldelse. Og til sidst så klikker du på send ny anmeldelse. Så klikker du på forsiden, hvor du kan se, at din anmeldelse nu ligger.